Hej og velkommen til en video, som handler om Mario Kart 8. Spillet udkommer den 30., men vi har allerede fået lov til at spille det her på redaktionen. Jeg har spillet det rigtig meget her de sidste par dage, og jeg vil fortælle jer lidt om nogle af de nye features og nogle af de nye maps og de ting, jeg har spillet indtil videre. En reel anmeldelse må først komme op her den 15., så der skal I holde øje med kanalen. Mario Kart er jo kendt for dets fede maps, og noget, der er nyt her i spillet i Mario Kart 8, er, at du har sådan nogle anti-gravity-zoner. Og en af de første maps, hvor man sådan rigtig får set, hvad det her betyder, er i banen Mario Circuit. Hvor du ligesom kører på hovedet halvdelen af banen, og det kan man se her. Nogle af de baner, jeg har været sådan rigtig... Ja, nogle af mine yndlingsbaner, kan man sige, har været Cloudtop Cruise, hvor at du kører igennem tre forskellige temaer. Og det fede ved den her bane er, at musikken, baggrundsmusikken, den ændrer sig i løbet af din tur igennem banen. Bowser's Castle er også en af mine nye yndlingsbaner. Jeg kan rigtig godt lide, når det er nogle sådan lidt avancerede og svære baner at spille. Og Bowser's Castle er faktisk meget visuelt imponerende, og der er den her kæmpe Bowser-statue, der smadrer vejen, mens man kører på den. Det er rigtig, rigtig, rigtig fedt. Der er 32 baner i alt i Mario Kart 8, og 16 af dem er helt nye, mens 16 af dem er gamle favoritter. Et eksempel på det her er, at der er to forskellige versioner af Rainbow Road. En helt ny, og en, der også var med i Nintendo 64-versionen. Det er heldigvis ikke bare den præcis samme bane, som altså 16 præcise remakes af de originale baner. Men de er blevet remixet lidt med det her anti-gravity gejl med, og det fungerer rigtig, rigtig godt. Hvad hedder det derudover? Jeg har spillet rigtig, rigtig udover selvfølgelig normal kamp, så har jeg spillet rigtig mange time trials online, hvor det har været lidt sjovt at være en af de eneste online, eller ikke en af de eneste online, men jeg har kun kæmpet mod andre anmeldere, så jeg har haft nogle baner, hvor jeg nærmest har været den bedste i verden, indtil spillet udkommer. Det har været meget sjovt. Og online-delen i starten var der selvfølgelig ikke så mange online, men så kom der ellers lige pludselig rigtig, rigtig mange, og jeg har fået spillet nogle rigtig fede baner online. Mario Kart er stadig en dejlig kaotisk oplevelse online, og du kan gå fra at være på førstepladsen, og så lige pludselig ligge allerbagerst i feltet, på grund af, at der kommer en blå skal og smadrer dig. Sådan er Mario Kart-oplevelsen, og det har jeg været helt vant til, og det er fedt. Det er også fedt, for du kan netop gå fra at være på 8. pladsen og lige pludselig vinde en match, og det er også super, super fedt. Man har heldigvis stadigvæk god mulighed for at vinde, hvis du rent faktisk er god til Mario Kart, og jeg har vandt ret ofte i de kampe, jeg har spillet. Så jeg glæder mig til at måske spille med nogle af jer derude, hvis jeg har tid til det. Derudover så har Mario Kart også en spændende ny feature, der hedder Mario Kart TV, som jeg også fortæller mere om i anmeldelsen. Det er sådan, at spillet gemmer de spil, du har spillet, eller kan gemme nogle highlights af de baner, du har spillet. Dem kan du så sidde og redigere lidt. Det er meget automatiseret. Men så får du for eksempel en gennemspilning af en bane, hvor Mario Kart ligesom viser dig de fedeste looks, eller de fedeste kameravinkler fra den her gennemspilling af den her bane. Og det kan du så uploade direkte til YouTube. Denne funktion har ikke virket, mens jeg har spillet Mario Kart til anmeldelsen, men den skulle komme op selvfølgelig med spillets udgivelse. Så jeg har ikke prøvet det der med at uploade det direkte til YouTube, men jeg ved, det kommer til at fungere. Hvilken opløsning der er, det ved jeg til gengæld ikke noget om endnu. Spillet, og nu er jeg til at slutte af her, spillet udkommer den 30. maj her i Europa, eller her i Danmark. Og anmeldelsen, den kommer op her den 15. Så se med her på kanalen. Og her får I lidt mere gameplay fra Mario Kart. Hvis I har nogle spørgsmål til Mario Kart 8, må I meget gerne skrive dem nedenunder, så vil jeg prøve at besvare dem. Det er ikke alt, jeg kan svare, men jeg vil prøve at gøre mit bedste. Hej hej.
Abonner på vores kanal og hjælp os meget gerne ved at dele vores videoer med dine venner. Tusind tak, fordi I gad at se med, og husk at abonnere, like og ja, smid en kommentar, hvis I kunne lide videoen.